Måske i morgen. Martin Kracher. Kan jeg ikke svare på det i morgen? Hvor lang er den? Gå med dig. Hvor lang er den der? Gå med dig. Hvor lang er den? Lad mig arbejde. Hvor dybt er der i det her sådan? Jeg er med. Hvad laver du? Jeg hader små møgunger. Lad mig være. Hvis du gør så høj. Nu holder du! Rolig! Du er ikke holder din mund! Så klipper jeg halsen over dig! Nej, kan I slippe? Står du? Jeg kan aldrig snakke til mig igen. Er du færdig? Så hurtigt til mig. Hader små møgunger! Hader små møgunger! Hej. Jeg har fået et opkald, og det skulle være noget med noget rummeri eller andet. Og jeg synes godt, at du bare får at gøre lidt arbejde, ikke også? Du kan vel ikke finde på at gøre noget over det. Så forstår, men hvorfor afleverer du så sent? Det er jo det. Det er fordi, at jeg lige har nogle flotte blomster, så jeg sender det i morgen. Hvor er det? Flotte blomster der. Ja, jeg skal lige rode lidt. Hvad bruger du egentlig det rent til? Det er, når jeg skal ligesom trække blomsterne hen af græsset, der ikke overgår det. Det er faktisk vanvittigt smart. Ja, Jeg slet ikke det- tænkt over. Og skal jeg lige hjælpe med Marie, eller hvad? Nej, jeg har styr. Det er min pligt. Jeg skal jo alt for borgerne. Nej. Jeg skal nok gøre det. Jeg har styr på det. Jeg har den. Det mener jeg. Det der, det vidste jeg ikke var sket. Jeg vil jo... Nej, du bliver her. Jeg skal lige... Hallo? Hvordan er det sket, mand? Har du noget med det her at gøre, eller? Det var ikke meningen, du skulle se det her.